men vi håber, vi godt må fyre en mere af. Det er ordentligt. Det er også en, vi lige har øget op til. Ja, det er rigtigt. Sådan, ja. Thank you.
lidt mere plads, ikke? Ja. Ja. Det er det også. Du bliver øl i tænderne. Og... ja. Men altså, jeg og så tænker jeg på fordi vi, det er jo ikke nogen hemmelighed, vi gerne vil have solgt flere billetter. Så tænkte vi, et lotteri, det må da sælge nogle flere billetter. Så er det ikke en skid. Ja. Men det er nu meget hyggeligt alligevel. Vi har 15 præmier med, og vi trækker de præmier på billetnummer. Og altså billetnummerne, dem kan man jo ikke se på billetten, fordi de er skjult af et bukseben. Men enten så har I en madbillet, hvor det står på, eller også så kan min yndige assistent, jeg har taget med på scenen, han har en liste der, hvor I alle sammen står på, og så kan han sige navnet. Så er der ingen problem, jo. Normalt så har vi jo sådan en trumle med, hvor vi trækker numre og sådan noget. Den har vi... jo, I har nogle numre. Den har vi glemt i dag, men så har vi i stedet for taget et lykkehjul med. Og det er lykkehjul, der er det særlige det lykkehjul, at det er usynligt. Ja, det er rigtig godt. Det står lige her. Og det der så sker, det er, når jeg drejer lykkehjulet, så vælger den tilfældigt en af jeres billetnummer, og så sender den resultatet op til min telefon. Så, og min assistent vil annoncere, hvad præmien den er. Nu er der ingen, der skal forvente at gå hjem med en Mercedes eller noget i aften. Men det er fine, anvendelige præmier. Altså, jeg får at vide, at ikke alle har fundet ud af, at nummeret, der bliver trukket, det er det nummer, der står på billetten. Det er ikke medlemsnummer.
Det er billetnummeret. Og det billetnummer kan I ikke se på jeres billet, for det er ligesom lykkehjulet. Det er usynligt. Men vi har styr på det. Så når vi trækker nummeret, så vil min kønne assistent her råbe navnet op også. Så skal vi starte? Det er, hvem er flyttet herovre? Kjeld, vil du fortælle forsamlingen, hvad det er, vi spiller om? Det kan du tro. Det er jeg meget glad for at gøre. Det er noget, jeg elsker simpelthen. Det er faktisk en hel kasse flødeboller fra Spangsbær. Hvad siger I så? Vi spiller jule. Vi spiller jule. Det var nummer 15. Det har jeg også godt af. Jeg tror, det er min nummer. Nummer 15. Hvem kan det måtte være? Det er Tony Rasmussen. Ja, det er mig. Hey! Må man smage først? Jeg kommer til dig ned tid til den lidt senere, ikke? Tillykke med det. Skal I have flødeboller? Vi skal videre. Hvad er næste nummer på programmet? Det, vi skulle smage her ved bordet. Kør rundt. Det er det med at dykke ned i dybet hernede. Det er sgu noget spiritus af en slags. Den er ikke så stærk, men det er noget til kaffen. Det er en Bailey. Vi kører. Det er nummer 37. Jamen, jeg kan ikke finde Bailey. Men det finder jeg nok lige om lidt. Nummer 37. Hold da op, så skal vi bladre op i den store liste her. Det er, jeg ryster posen alt, hvad jeg kan. Nummer 37, det er... Det er sgu Gunnar Lublau. Så har vi Gunnar alle. Skal I ikke have flødeboller? Jo, jeg skal lige sige, at der er altså ingen garanti for, at den samme ikke kan vinde flere gange. Har jeg vundet? Har jeg vundet? Ikke nogen, Pelle. Det kommer. Vi kører igen. 43. Nå ja, vi ved ikke, hvad vi spiller om. Men nogle andre omstændigheder. Det er noget chokolade til aftenstunden. Det var nummer 43. Åh, hvor det bliver spændende. Nummer 43. Jamen, se mig lige her. Anissa, er hun her? Ja. Anissa, hvor er hun? Der kommer Anissa. Så I det lige, den er bare lækker. Aftenstående, hva? Til han ind. Næste præmie. Nu spiller vi om nogle fribilletter. Fribilletter til vores næste store arrangement, som foregår på en tilhøjskole. Og det er... Ja, hvem er det? Hardinger Band. Superlure. Men vi kan ikke komme. Det blev lige i nærheden af det forrige nummer. Det blev faktisk nummer 44. Yes! Pelle, nej, den går ikke, Pelle. Den er, sæt den ned igen på din plads. Det er Jan Fomsgaard. Hvor er Jan henne? Okay.
Tillykke, Jan, hvor er du bare heldig, hva'? Vores kæmpe arrangement næste gang. Til noget skole. Vi ses, håber jeg. Ha' det godt. Jeg skal lige sige, om at vi har nemlig et par fribilletter mere til det arrangement. Jeg skal lige sige, at fribilletten, den dækker indgangen. Den dækker ikke eventuelt tilkøb af mad. Men indgangen er også... Jamen, vi bliver ved heroppe. Vi elsker flødeboller. Nu skal vi kaste flødeboller en gang til. Til nummer hvad? Nummer 52. Nu kommer det. Det er... Michelle! Kopen! Så har vi noget helt andet. Vi har et gavekort til madleverandøren, som har leveret mad. Dejlige ungarske udlærer i aften. Et gavekort til deres lille café herovre ved siden af i Hvidovre sted. Det er lige bag Frihedens station i en sportshal. Man kan både sidde derovre og spise den, og man kan også få den med hjem. Det er for 2 personer, der er en træt. Ja. Og den går til nummer 20. Nummer 20? Jamen, det er sgu... det er sgu Søren Maja. Søren Maja, nummer 20. Søren, hvor er du henne? Hvor er du henne, Søren? Hvor fanden er Søren? Det er kun til dig, Søren. Pelle, sæt dig ned. Sæt dig ned, Pelle. Ja. Jeg skulle se lykke med det, Søren. Det er skidt, Søren! Søren, det er noget skubber til lykkehjulet. Bare lige, hvis jeg bruger det, der er ikke meget.